og lykke. Jo, tak. Tak. Ja, her i køkkenet handler det i dag også lidt om at røre ved hinanden, men mere for de voksne mennesker, ikke også, Hanne Stensgaard? Jo, det er jo. Valentinsmad. Ja. Romantisk elskovs cuisine. Altså, alt det her, det er urter, som optimerer sanseligheden. Mm. Så der løber mere blod til det yderste af huden, så man bliver lidt mere kælen. Man bliver sikkert også lidt mere flørteagtig. Rosmarin er en gammel urt, man altid har brugt. Fantastisk, stimulerer binyrerne, ja. Så man bliver mere kysse. Mm. Har du selv prøvet at få det bevist, at du, når du spiser noget rosmarin, så kysser du? Altså, nu spiser jeg jo altid en hel bunke af det her, og det har gjort det i mange år. Rosmarin kan man også tage bad i, og det stimulerer hårvæksten, så, det har jeg badet. Nå, måske en lille smule, men... og det kan man også tage indvortes i laksen. Ja. Hvor videnskabeligt dokumenteret er det her, at fordi man spiser rosmarin og laks og de dejlige salater og det søde her, og de her, der hedder, hvad, det var fennikel med sukker. Ja. Det er allesammen, ja. Bliver man svar? Ja, men det er allesammen videnskabeligt bevis, kan man sige. Det er kemiske reaktioner i kroppen. Så det handler ikke bare om at holde sig fedtfattig. Det handler også om at holde sin kropskemi sund og ikke fylde den med for mange kemikalier. Så rosmarinen her, katuabaen, valnødder har inderne brugt meget til at stimulere mænds ydeevne. Ja. Så sådan 10 hver dag i nogle dage, hvis man synes, man skal på weekend med sin elskede. Så skal man starte onsdagen før, og så ja. Kører valnødder ned. Ja, ja. For eksempel og katuaba. Nu er det i chokolademussen og i dressingen, som jeg lige vil hælde på her. Men det handler vel også om, hvordan man så, skal vi sige, serverer det her omgivelser, når man ikke sidder under et stort neonrør i en kedelig stue, men at man ligesom pakker middagen ind i aften. Ja, det er jo også noget, der er med til at fremme den gode stemning, at man ikke står derinde for vasket t-shirt. Ikke? Hvad skal du selv i aften? Jeg skal med en veninde ud til et arrangement, og så skal vi på opdagelse i nattelivet. Det er ikke på Zoologisk Museum, hvor man kan prøve bjørner og sådan noget. Eller hvad skal I? Jeg tror nok lige, at jeg sætter grænsen. Jeg tror, jeg holder mig til den menneskelige race. Ja. Så. Men netop det der med at holde kropskemien i orden, så er man godt kørende og kan. Jeg skal lige spørge dig, Hanne. De her katuaba-kapsler, med sådan, så det ser sådan meget eksotisk ud. Ja. Men der siger du altså, at det giver bedre blodtilførsel? Var det både det, til hjernen og til kronjuvelerne. Okay. Man husker bedre, og man tænker frækkere. Ja, eller hvis det er fantastisk vidundermiddel. Ja. Også det, at WHO har været inde og undersøge på det, så den er altså god nok. Det er ikke bare noget, jeg står her og siger. Så det kan man jo gå på nettet og lege med, ja. Du skal til at anrette det nu? Ja, men jeg har sådan set serveret her. Der er jo også fennikel i. Den kan man også med stor fornøjelse spise. Hvis mænd bliver sådan lidt dovne fjernsynszombier, så er det bare med at putte noget i en 3-4 dage, så kan det være, at han bliver lidt mere glad i lågen. Så hvis man kommer fennikel i øllet, så... Ja, det er også rigtig godt. Mænd skal dog ikke spise alt for meget af det. Nej. Fordi det stimulerer østrogenproduktionen. Og hvad så der sker? Ja, sådan i 3 måneder, 3 gange om ugen i 3 måneder. Det er ikke så godt. Mm. Men små mængder. Men kvinder, som er sådan lidt ubalanceret i humøret, kan men det, også... Men det, du siger her, inden vi kommer op og smager, det er, at hvis folk spiser det her i aften, så får vi de laveste seertal i tv nogensinde, for så laver de noget helt andet, ikke? Jo. Og så hvis nu de tager sådan 3-4 kapsler i morgen, over morgen og lørdag, så får I slænge seer søndag. Okay, der sender vi heller ikke det her, så det er fint nok bare at komme i gang med kapslerne. Nu skal vi videre til nettet, for det er jo blevet mere og mere normalt for os alle sammen, ikke at gå i almindelige forretninger, men at gå på internettet og købe vores ting. Men